Og nu viser Efterårsbio en russisk tegnefilm lavet over eventyret om fuglen, der spiser guldæblerne i kongens have. Der var engang en gammel konge. I hans frugthave voksede et vidunderligt æbletræ, som bar guldæbler. Men der er en tyv i min frugthave, kære sønner. Den stjæler mine guldæbler. så snart mørket faldt på, forsvandt æblerne. Ildebrand! Et brændende uhyre! Hjælp! Guldfuglen. Og se, far, hvor er den smuk. Vi må fange den. Løb dog hen og fang den, bror. Nej, det kan være farligt. Måske bider den. Den har spist alle æblerne. Vent her. Skynd dig, Ivan. Grib den, Ivan. Vi kommer nu. Den er jeg, der bringer mig guldfuglen. Skal få mit halve kongerige. Eller måske det hele. Vi vil finde den, far. Jeg vil også prøve. Skal jeg da være helt alene, min søn? Glem ikke dit løfte. Men jeg er her snart igen. Kongen var nu alene tilbage. Han tænkte på sin ungdom og ventede på sine sønner. Nu var den tid kommet, hvor de skulle prøve deres mod og søge lykken. Efter mange timer kom Ivan til et sted, hvor vejen delte sig. Fortsætter du lige ud, vil både du og din hest dø. Drejer du til venstre, vil du selv dø. Drejer du til højre, Vil du leve videre, men din hest vil dø. hvad vej er mine brødre gået? Mine brødre er draget bort. Hvorhen aner jeg ikke. Prins Ivan var bange. Men han var også ved godt mod. Og han gik til højre. Hvis jeg ikke selv dør, tænkte han, så vil jeg kunne forsvare min hest. Nej! Min kære hest! Min trofaste ven! Du fik at vide, at din hest ville dø. Løb! Løb, prins Ivan! Led efter din guldfugl! Nej, jeg tåbelige gamle, mine børn, min kære Ivan. I mange dage og nætter vandrede prins Ivan videre.
Han vidste intet om, hvor han var på vej hen. Men han ville ikke vende om, før han havde fundet guldfuglen. Jeg har lovet min far at skaffe ham guldfuglen. Og jeg vil ikke vende om jeg så skal lede over hele verden. Jeg vil finde den magiske fugl. Og jeg vil bringe den hjem til min far, som stoler på mig. Jeg har ondt af dig, Ivan. Jeg har et din hest. Sæt dig op på min ryg, så vil jeg tjene dig trofast og oprigtigt. Hvilken hest! Som du galopperer! Men det er svært at holde sig fast! Kong Dalmat holder morgenmøde. Tag blot guldfuglen, men rør ikke ved buret. Jeg er den eneste, der har sådan en fugl. Det er godt. Jeg er den eneste. Hvilken konge! Han er fantastisk! Er I der endnu? Bare bliv, venner. Fyld klassene. Hej, du! Drik ud! Hunden i vejret! Kom så! Drik ud! Kongens skål, du gamle. Stjæler du min fugl? Den stjal alle guldæblerne fra min fars æbletræ. Men hvorfor tog du buret? For ellers ville fuglen savne det. Nu lyver du. Det er ikke pænt at stjæle andre menneskers ejendom. Men hvis du bringer mig hesten med den gyldne manke fra kong Afron, får du fuglen og buret. Men hvis du ikke kommer med hesten, så må du selv svare for følgerne. Jeg bringer skam over min far og mig selv. Græd ikke, prins Ivan. Hør nu, jeg vil hjælpe dig. Sæd op til kong Afron. Men husk, du skal tage hesten, men ikke bislet. Hvad venter I på? Begynd dog. Kom så. Afsted! Afsted! Kom nu! Ham der er den stærkeste. Kom så, kom så. Sådan. Ikke kød på ham. Giv ham det glatte lag. Kom så! Afsted! Kom nu! Kom så. I gulvet med ham. Giv ham en kurs. I dog. Men dog, vagter, bring ham herind. Sikke en fræk fyr. Nå, så du vil prøve at stjæle min hest, hva'? Meget dristigt. Men hør, min ven, den dumhed vil koste dig dyrt. Find du nu den skønne Helene og bring hende til mig. Jeg får den skønne Helene, og du hesten. Men går det galt, så må du dø. Ja, du undgår ikke din skæbne. Men hesten vil ikke flytte sig, og nu skal jeg skaffe
skaffe en eller anden Helene. Den skønne. Sæd op. Skøn eller ikke skøn, denne gang begår jeg ingen fejl. Vent på mig her. Men jeg skulle jo... Den skønne Helene vil jeg selv hente. Prinsesse Helene lever som fange i sit slot. Omkring hende er der sang og glæde, men i sit hjerte længes hun efter noget andet. Efter virkeligt venskab og kærlighed. Hun venter på, hvad skæbnen vil bringe hende. Hun venter, at nogen vil komme, men hun ved ikke hvem. Det der skete dernede, Alarm, alarm. Soldaterne optog forfølgelsen. Siger prins Ivan, de vil fange os, min grå ven. Nej, det vil de ikke, siger ulven. De vil snart stoppe deres heste. Og det var ganske rigtigt, hvad der skete. Hvad skal jeg gøre, tænkte prins Ivan. Af hele mit hjerte elsker jeg prinsesse Helene, og hun er virkelig skøn. Men nu skal jeg skilles fra hende. Bring nu den skønne Helene til kong Afron. Det vil være bedre at dø, end at skilles. Skal jeg æde jer? Ja. Før mig nu til kong Afron. Men hvad med din hale? Prinsen fik hesten med den gyldne manke og anbragte den skønne Helene på dens ryg. Og afsted red de, mens de talte kærligt sammen og var fulde af glæde ved hinandens selskab. Det var en stor dag for kong Afron. I lang tid havde han gjort kur til den skønne Helene. Og han kan dårligt tro sine egne øjne. Der er hun, hans elskede. Og hun vil spise, feste og more sig sammen med ham. Hvor skøn hun er. Nu vil kong Afron blive berømt. Det må jeg sige. Hun har en god appetit. Hun er virkelig en bedårende skønhed. Ja. Du, min skønne. Ja, han er en kender af skønhed, når han møder den, det må man sige. En ørn, ja. En sand ørn. Skål! Skål! Elskende præster, kysse hinanden. Kys hinanden! Skål! Ja, han kysser sin brud, hva'? Hvad sker der? En ulv, hvor kommer den fra? Spring dig væk med dig, Svend! Ud med den! Jeg pakker ud den gås. En ulv, utroligt. Sådan lykkedes det for den grå ulv først at fornøje kong Afron, og siden at indhente prinsen. Aflever hesten og tag så fuglen.
Det er en skam, vi skal af med den. På dig sidder man blødt, men så lavt. Hvad? Den skønne Helenes fødder. De vil jo næsten røre ved jorden. Bliv nu ikke vred. Tak, kære ven, for din godhed. Før mig til Dalmat. Hesten med den gyldne manke galopperede videre. Den skønne Helene sad trygt hos prins Ivan, og nu var de ikke spor bange for den mørke skov. Kong Dalmat blev begejstret for hesten med den gyldne manke. Og han besluttede, at han ville træne den som ridehest for sig selv. Han organiserede straks en kongejagt, der gik ud på at finde et vildt dyr og dræbe det med pile og spyd. Hornene gjalder, kongen tager på jagt. Fremad, kom! Så skyd den dog! Men det er det hundbjørn! Omring hende! Imens tænkte ulven. Hvem er jeg? Er jeg en hest eller en ulv? Nå pyt. Hvem jeg end er, behøver jeg ikke at blive hos kong Dalmat. Især ikke, når andre trænger til hjælp. Selvom samtalen var fuld af kærlighed, var rejsen lang. Prins Ivan og den skønne Helene blev trætte og lagde sig på det grønne græs for at hvile. Men den grå ulv havde ret, da den sagde, at man ikke kan undslippe sin skæbne, men må gennemleve den helt til slutningen. Ivans ældre brødre, som havde reddet langt uden at finde noget, besluttede at vende tilbage for at tage deres fars kongerige med magt. Der er Ivan. Og han har guldfuglen. Og han er kommet med den skønne unge mø. Og hesten med den gyldne manke. Hør her. Hesten og pigen til dig, og guldfuglen til mig. Er vi enige? Og dermed, uden tanke på sjæl eller samvittighed, udførte de den frygtelige udåd. Brødre! Da den skønne Helene så, hvad der var sket, faldt hun i afmagt. Mere død end levende. Men dette var netop, hvad de onde brødre ønskede.
æder kongeligt kød, vil en dag selv blive konge. Kom i gang, så bliver du snart en prins. Slip ham! Hør, Ravn. En levende søn er bedre end en død konge. Hent livets vand og dødens. Jeg venter ikke længe. Pludselig forekom det den gamle konge, at han hørte hovslag. Kunne det være hans sønner? Eller var det noget, han drømte? Det var dem, hans sønner og den skønne Helene. Og hesten med den gyldne manke. Og guldfuglen. Hvilken glæde! Mine sønner. Prins Ivan, bare vi når det. Jeg burde ikke blande mig i trolddomssager. Men jeg bliver nok nødt til alligevel at standse tiden for en stund. Jeg har sovet længe. Ja, prins Ivan. Du ville have sovet for evigt, hvis ikke. Men nu er det ikke tid at sove. Sæt dig op. Nå, farvel, prins Ivan. Jeg skal aldrig glemme dig, ulv. Måske ses vi igen. Ivan, min elskede søn. Da de hørte dette, stak de onde brødre halen mellem benene. Men Ivan holdt sit løfte og gav guldfuglen til sin far. Kongen åbnede omgående buret. Hvorfor holde et sådan vidunder indespærret? Lad glæden herske i frugthaven. En glæde, som er magisk og vidunderlig. Velsign os, far. Tillad mig at sige svigerfar. Deres majestæt. Bliv lykkelige, kære børn. Hersk, min søn, over alle vore riger. Lev i fred og lykke. Gør gode gerninger. Husk at forundres over Guds verden. Og vær glade. Og sådan skete det. Men vort eventyr bør nu heller ikke glemmes.